Ja, Vagn, jeg har kigget på dine tal på det seneste, og du har ikke rigtig fået nogen kunder i hus. Og det skal snart forandres, fordi det er jo ikke godt for virksomheden, at vi ikke har nogle nye kunder. Er det i orden, Thorsten? Hej, SPK Spedition, det er Randi. Det er Vagn fra K-Trans. Kan jeg komme til at snakke med Ib? Hvad drejer det sig om? Det var bare lige en samtale, jeg skulle snakke med ham om. Er han ikke på kontor? Jo, man er lidt travlt for tiden, men du får ham lige. Ja, tak. Ja, det er Ib. Ja, det er Vagn fra K-Transport. Ja, der er Vagn. Jeg skulle lige høre til, hvordan det går med væksten. Jamen, det går der derudad. Det går, som det skal, synes jeg. Ja, og det går også godt derhjemme med Bettina. Ja, det går sgu fint. Vi har lige været på noget ferie en uges tid for et par uger siden på Mallorca, så det var rigtig dejligt. Det var en god ferie. Og der var godt vejr. Ja, det regnede godt nok 2 af dagene, men det var helt fint. Nå, ja. Ej, det er også en udmærket statistik for sådan en uge, så. Ja, det må man sige. Nå, jamen det var egentlig også bare mere fordi, at jeg lige skulle høre til, hvorfor vi ikke får så meget gods fra jer, at vi skal transportere. Ja, men Vagn, det er der sådan set flere grunde til. Vi har haft nogle lidt kedelige episoder, hvor vi har haft et par containere, der er blevet shortet. Ja, og så generelt har vi haft nogle forsinkelser på vognmanden, som vi også overfor jer har pointeret, at det synes vi simpelthen ikke er godt nok. Ja. Så vi synes generelt, at det har gjort, at vi er blevet nødt til at skifte speditør. Okay. Nå, men altså, jeg synes stadigvæk, at vi har et godt produkt, og vi kan sagtens byde ind. Vi har lige fået nogle nye vognmænd, og så bruger vi nogle andre rederier, så tror jeg faktisk, at vi kan lave en bedre service til dig, hvis det er noget, der er interesse. Så laver vi selvfølgelig også en god pris. Ja, prisen den har i hvert fald også noget at sige, fordi vi synes, vi har en rigtig god løsning i øjeblikket, både prismæssigt og servicemæssigt, så det kommer også til at spille ind, at det bliver en god pris. Ja. Så altså, vi kan sagtens snakke om noget, men jeg må indrømme, at jeg er lidt skeptisk over for din virksomhed. Ja. Jamen, altså, jeg synes da bare for I ligesom får set vores firma igen, og sådan, altså, at vi måske også har forbedret os på de her områder, så kunne vi da godt kigge på et par lanes eller et eller andet, som måske har interesse. Ja, altså det kunne vi sagtens, men som sagt, altså vi er rigtig glade for vores nuværende løsning, så det skal også være, altså I skal da i hvert fald imponere os lidt, vil jeg sige, hvis det er, at vi skal skifte igen, fordi at vi er sådan set meget godt tilfreds. Hvad med det nye VGM og sådan, har I styr på det? Altså vi ved ikke så meget om det, men vi har da fundet ud af en løsning, hvor vi sådan set skriver detaljerne til vores speditør, som så håndterer det. Ja, så fordi for det første så gør vi det gratis, og så har vi et infomøde på mandag kl. 19 ude på vores kontor, hvor der kommer en og fortæller helt detaljeret om, hvad det her det går ud på. Nå, gratis lige frem. Ja, der er også noget sandwich og noget sodavand. Ja. Så det er også meget velkommen til at komme og kigge på, uanset også om det ikke har noget med de her lanes at gøre. Jamen det lyder da rigtig interessant. Altså vores nuværende speditør tager jo, jeg mener det er $25,5 per container. Ja. Så det er da bestemt en udgift, vi gerne vil se os udenom. Ja, jamen vi kan sagtens smide det ind i prisen. Jamen det lyder da godt. Ja, jamen skal vi ikke tage ud og spise en aften, eventuelt på kød eller mas? Og så kan du tage din søde sekretær Randi der med. Jo, men det kunne jeg da sagtens finde ud af. Jeg er jo nok mest selv til kød. Jeg ved ikke med dig. Ja, jamen det er mig lige meget. Vi giver selvfølgelig, altså betaler regningen. Ja, det går jeg også ud fra. Ja. Så skal vi ikke bare sige torsdag aften måske, hvis det passer ind i jeres program? Jo, men det kan vi sagtens finde ud af. Jeg skal lige have kigget min kalender, det er jeg ikke 100% styr på, men så skal jeg i hvert fald nok lige vende tilbage. Ja, så kan du lige sende mig de der lanes, der I gerne vil have et tilbud på, så kan jeg eventuelt lige tage med på torsdag. Ja, det kan vi sagtens finde ud af. Så kan jeg også lige fortælle lidt mere om vores nye track and trace, vi har fået
sådan I kan gå på via telefon og så videre, så I hele tiden kan følge jeres gods. Men det kan vi også bare tage på torsdag, det der i. I kommer bare med det, I vil komme med. Yes, vi ses du. Det er i orden.